på, og så ender det nogle gange sådan her. 83 redninger er nu oppe på i de 20 kampe, han er oppe på. Og det her. Ja, men ligger godt, så det er... Carlsen, han dækker af lidt ude foran. Så er det Kevin Conboy, der skal slå den ind over med sit stærke venstreben. Og den kommer nok igen ind omkring Nathan Coe. De står mange derinde. Men han får boks. Og det er godt til Diallo med et forsøg her. Nielsen samler op der, Jan Christiansen. Diallo, så skal han op og udfordre Anders Nielsen her. Diallo træk ind i banen. Diallo med venstrebenet, det er ud med. Thyssen godt videre til Mads Albæk der. Albæk! God redning af... Vilman Hassan trækker sig godt fri. Venstrebenet, Hassan! Det er en god redning. Ikke bunden. Prøver med venstrebenet. Ja, okay da, Jonas. En bold der, men det er lidt tilfældigt, den ryger. Og det er godt til Kamper. Helt alene, så skal det være med venstrebenet. Kamper forsøger. Og her takler han den. Kamper kommer på skudhold. Og Lorentzen, og så burde det være Mikkel Bækman. Nej, Mikkel Bækman, det er... Fremme spilmand ind i feltet. Ligger der. Den der. Fremragende bold. Jeg tror, det er Reto, der spiller den dybden til Messina. Ja, det er helt unikt. Afslutning fra Daniel Olsen tilbage til Igbun. Ja, han er rigtig hopler nu. Og hvad så? En afslutning. Ja. Der kommer Christian Sivbæk. Og godt hovedstød af Igbun. Se lige redningen igen fra Nathan Coe. Fremragende hovedstød der Igbun. Der er kreatører. Kigger lige op. Det er i løbet af Hassan, der lige viser retning, men intelligent aflevering ligger lige i løbet på Hassan, der får en god afslutning på og tester igen Nathan Coe. Og Julesgaard. Jesper Julesgaard, venstrebenet. Ja, godt skud. Mangler lige Peter Madsen derinde lige nu, så kommer afslutningen i stedet for Farmelejnen, og så kan han få en til redning til C. Den er lidt for høj. Den er i en højde, hvor keeperen bør tage den, og hvor ingen kan nå at komme på den. Her bliver den lagt ind, hvor Coe, han... Sønderjyderne er ved at komme på plads. Indlæg der med Jeppe Kurt, og fremragende red. Anders Doom, og godt spillet der til Chris Rolls, så er der mulighed igen til OB. Indlæg der, og der ny stor... Jonas Bak fra Kajke. Tæt på mål, og de ved, at de er på sidste spilledag. Her så Augustinus med en god flugter. Og den lever endnu. Anders Due prøver med venstrebenet. Godt forsøg, faktisk. Anders Due, og der er Kjetil Bæler. Anders Due. Og for Jeppe. Kajke kører selv, prøver selv. Og igen står Nathan Rasmus Fyrts på med lange skud. Men grebet ud af Due indlæg der. Og Coe styrer sammen med sin egen. Og nyt indlæg, men Nathan Coe. OB skal altså snart have et mål, hvis de skal have tændt det. Og Michael Lund. Lund lægger den ind, og der er en fremragende redning af Nathan. Og indlægget der, Nathan Coe. Sparker der med venstrebenet. Og der er Væler igen oppe, mange oppe der, men bolden havner ind i, men rammer ikke bolden. Lukas Andersen. Due. Og så godt skud der. Ellers stød fra Morten Duncan Rasmussen. Og det er jo et godt hovedstød. Den er helt fin. Hætte mod mål der med kraft. Fantastisk, han når derude. Han er lang rækkevidde, og han bruger den altså rigtig, rigtig fint her. Det er det yderste. Ja, den Nørgaard kigger langt efter Darmen Døj. Og igen må vi sige Nathan Coe. At i det øjeblik... den her er også god. Igen rigtig godt og frygteligt med at sende kuglen i kassen fra direkte frispark her. Godt forsøg igen af Martin Mingård, men også... Løsbold der. En Døj med afslutningen. Fejl. Igen masser af plads til Postbæk, som godt kan sparke. Det har vi set masser af gange. Coe tør ikke at holde den. Til frisparksbolden. Den
rammer muren, men det rammer også Nathan Coe. Jesper Jørgensen kan jo altså også godt afslutte. Og Nathan Coe sikker igen. Det er måske også derfor, vi har set dem komme til et par skudchancer på returbolde. Nathan Coe for Conboy. Drønen ind i kroppen. En rigtig god start fra... Conboy ligger op til Lange. Det er godt på lagt på tværs der. Så Jansen! En fremragende redning af Nathan Coe. For det er en fin afslutning fra Tim Jansen her. Jeg forstår godt. Smarterson. Her Lange. Individuelt med Nathan Coe. Meget, meget ro. Indlæg igen. Ja, godt indlæg. Glemrende indlæg af Kieltoft, som ligger lige der i det, som vi kalder loppen ind til 2-0. Han kommer også her, Nicky Bille. Lidt for højt. Det er Fatah, der bliver sendt afsted. Og han lander altså lige shoot en gang i græsset. Og så kommer Nathan Coe. Ja, Nicky Bille. Over Føstli. Og så kommer godt indlæg, og der er tæt på med til det kunne komme til det. Andreas Laudrup lever endnu. Andreas Laudrup, god afslutning og super redning af Nathan Coe. Nu spiller de... Aabæk kan vel godt sparke derfra Aabæk i stedet for bredt til Emil Larsen. Og igen Patrick Mortensen. Ja, hvor er det godt kommet op af Patrick Mortensen. Det er et godt spark af Lasse Riise. Har et fantastisk højre ben. Og sikker målmandsspiller Nathan Coe. Riise. Anders Christiansen. Og Lasse Riise igen. Men igen Patrick Mortensen. Og det er altså en ny... Måske Esben Ruud, der lægger den ind. Coe væk. Sådan. Chris Sørensen, og så er pladsen over bagerst. Det er godt kommet ud af Nathan Coe. Morten Rasmussen og Lodberg, det er dem, de hele tiden holder øje med. Så er det godt, Nathan Coe har armen. Her ligger meget fint ind omkring Nathan Coe, men lidt for tæt på den australske keeper. Tæt fri sparker, så scorer. Simon Ahl her i hvert fald sparker flat. Og hvad så? Kunne ikke se den her. Simon Ahl sparker flat. Ja, det og er den over lige ind, og så med foden ud. Sønderjyske muren, den hopper, og så sparker han bare hårdt flat under muren. Og rigtig god redning af Nathan Coe. Og også godt indgreb her af Nathan Coe. Løber så tilbage. Her kommer bolden ind. Nathan Coe igen med stor autoritet. Så kommer godt sparket. Og den her. Og det er godt målmandsspil i begge ender af banen, altså. Den der. Hurtigt ret. Og der er altså masser af Midtjylland-folk med i Strandbergfeltet. Her godt. Silvester i bunden. Stor chance igen til FC Midtjylland. Daniel Christensen, som har et godt indlæg i sig. Den ligger faktisk fint ind til Dalsgaard. Christensen fræk indenomsafleveringen til Marshall. Godt læst af Coe. Han er Frank Hansen, hvor det godt spillet til indskiftet Christian Holst. Holst sparker, og det bliver... Dalsgaard. Wigman lurer herinde. Her tilbage til Helenius. Afslutning som ikke... Ind mod Hans Henrik Andreasen. Og udmærket kommer ud af Nathan Coe her. Johannes Bakke Absalonsen. Skruer godt, men også godt. Nu skal vi lige se. Johansson får vendt rundt og afsluttet. Fantastisk, han når derude. Han er lang rækkevidde, og han bruger den altså rigtig, rigtig fint her. Det er det yderste i kampen. Ja, men se lige, hvor farligt de har været generelt på alle indlæg i anden halvleg. De havde et hav indlæg i første halvleg uden at... hvor er det flot. Meget mod. Hansen. Her kommer Ejum Sørensen. Han er fri til afslutning. Ejum Sørensen kæmpe. Udfører spark. Den ryger lige på kassen. Det er godt. Spark det der. Tæt på den overlister. Nathan Coe. Sønderjyske her i efteråret. Her Gytkjær fra venstre rundt og trykker af. Godt forsøg af